Nu skal I fremlægge om jeres reklamefilm for Call Me. Julian og Louise, I starter. Vi har sgu da ikke nogen fucking idé. Vi ved ikke, hvad det her det går ud på. Hvad siger I? Nej, men I skal sgu da lave en reklamefilm, hvor I taler ordentligt. Det må sgu da ikke, men... Det skal I sgu! Hey, stop så! Hey, sådan her taler vi ikke i den nye skolereform. Fordi det har vi ikke penge til, og det er også meget pænt at snakke ordentligt, og det koster ikke.